Så vil jeg starte med at byde jer rigtig hjertelig velkommen til Ældresagens første egentlige arrangement i det nye år. Velkommen til Lars Dusgaard, som er brygmester og er fabrikschef i Vordingborg på malteriet dernede. Yderligere om den person, det vil han nok foretrække selv og fortælle jer lidt om. Når vi nu har kastet os over øllet, så er det fordi, at det ikke så længe siden, jeg læste en artikel, skrevet af direktøren for Bryggeriforeningen i Danmark, som skrev, at øl har færre kalorier end letmælk. Og det glæder mig meget, fordi ellers vi har nok været noget større end jeg er i dag. Men nok om det. Med disse ord, velkommen Lars. Ordet er dit, og du bestemmer selv, hvordan aftenen skal forløbe. Jo, tak. Som sagt hedder jeg Lars Dusgaard. Jeg er uddannet brygger. Arbejder på det her også. Og til daglig arbejder jeg for Carlsberg. Jeg er fabrikschef på Carlsbergs malteri nede i Ørslev, nede ved Vordingborg, og har min daglige gang dernede. Forud for det, der har jeg arbejdet for Carlsberg i en årrække, både internationalt og i produktionen. Så alt i alt skulle jeg gerne have sådan en solid baggrund for at kunne fortælle lidt om det her kære øl, vi skal have på bordet her i aften. Men det er vigtigt for mig at sige, at her i aften, der er jeg brygger, og jeg er udsendt af den danske bryggeriforening. Se her, det øverste lille logo der, det er logoet for den danske bryggeriforening. Det er en brancheorganisation, der sådan varetager bryggeriernes interesse over for politikere og myndigheder, sådan så at vi trods alt har nogle tålelige forhold at operere under herhjemme. Det har været meget populært at tage til sådan nogle vinaftener og høre en masse om sydvendig skråning og den ene og den anden drue og alle de her fortræffeligheder, vinkenderne kan berette om. Og der besluttede Bryggeriforeningen tilbage i 2000, at de ville også godt ud og fortælle noget om det gode danske øl. Og så nedsatte man det, vi i dag kalder brygmesterkorpset, altså en række brygmester, som tager ud til arrangementer som disse og fortæller om det gode danske øl. Og det er sådan, at vi er fire bryggere i Vestdanmark, fire i Øst, og vi tager ud cirka en gang om måneden til arrangementer som det her og kører et program igennem. Vi har en præsentation, og vi har en ølsmagning og et program, vi har stykket sammen, sådan så at når I går herfra, så har I lært en masse forhåbentlig om det kære øl. Sådan så at når I står i butikkerne næste gang, så kan det være, at I kigger efter nogle andre ting, eller I ved, hvorfor I putter det i kurven, som I nu putter i kurven. Det er i hvert fald min forhåbning, det er, at I lærer en masse her i aften. Noget teori, noget historie, men ikke mindst om, hvordan de forskellige øltyper bliver til, og hvad det er, der er særligt kendetegnende ved dem. For et års tid siden, der var jeg ude at holde et lignende arrangement som det her, ude i Roskilde-egnen. Og for at sige det som det var, det kunne jeg ikke styre. Det løb simpelthen, det løb fra mig. Fordi det var et helt særligt publikum, jeg havde den aften. Jeg ved ikke, om I kan hjælpe mig lidt med at sådan gætte på, hvad det var for et publikum. Pædagoger, tak. Prøv at forestille jer 50-60 kvindelige pædagoger. Hæld tre øl på dem, og så fortæl dem, de skal tie stille. Det kan man ikke. Jeg havde den der 2 meter pegepind med rundt. Det var de der ligeglade med. Så snart jeg var her, så startede de nede i det andet hjørne. Altså, sådan, nu har jeg fortalt det, og sådan bliver det selvfølgelig ikke her i aften. Det er klart. Men jeg håber i hvert fald, at I vil bidrage til, at vi kan få en hyggelig aften, fordi det er jeres arrangement, det her. Så jeg håber, I vil sådan spørge ind til det og være med på en god aften. Det er i hvert fald meningen, vi skal hygge os. Og så synes jeg, at vi skal starte med at skåle på hinanden, med hinanden. Skål! Nu skal I have lidt historie. Vi skal tilbage til der, hvor det hele startede. Vi skal ned til Mellemøsten. Vi skal ned til området omkring Babylon. Vi skal ned til området mellem floderne Eufrat og Tigris. Vi kan næsten høre historiens vingesus. Et område, som her på det seneste har været kendt for lidt andet end en ølbrygning. Det er jo dernede en vis Saddam Hussein har huseret. Men man mener, at det var på de kanter, at øllet
opstod, at øllet blev opdaget. Man mener, det er gået sådan til, at man har haft noget korn stående i en krukke. Man har samlet korn, haft det stående krukke, og så på en eller anden måde er der kommet vand ned i den her krukke. Det kan være, at det har regnet ned i den, eller man har glemt at lægge låg på, eller et eller andet. Og der er så en, der er kommet forbi og har tænkt, ah, det var da ærgerligt, mit korn er blevet ødelagt, men jeg kan jo lige smage på det jo. Det kan jo godt være, at det stadigvæk kan bruges. Og vedkommende har så tænkt, okay, så slemt var det heller ikke. Og den vigtige ting i det her var, at der var måske en eller anden eftervirkning, som gik op for vedkommende, at det var da vist noget sjovt noget, jeg fik smagt på der. Det, der er sket, det er selvfølgelig, at korn er blevet vådt, det er begyndt at spire, og så har enzymerne spaltet sukkeret, og ved hjælp af gær, der er kommet naturligt fra luften, så er den her suppe, den her grød, er begyndt at gære. Og så er der simpelthen dannet alkohol, og det er så det, som den kære smager har syntes var lidt interessant at udforske lidt nærmere. Man ved fra friser, man finder i området, men også i Egypten, at ordene brød, korn og øl, jamen, de var meget nært beslægtet. Det var sådan, man kan sige, forskellige nuancer af den samme ting. Man ved også, at ølbrygningen gradvist blev sat i system. Ikke blot dyrkede man korn og bagte brød på en systematisk måde, men det at lave øl, jamen, det var også en del af husholdningen allerede for 6.000 år siden. Så ja, for at sige det som det er, vi har haft 8.000 år til at lære det, så må ikke snart vi er ved at være fremme ved et produkt, vi kan være bekendt. De første sikre tegn på, at man har kendt til øl i Danmark, dem har vi fra Egtvedpigens grav. Vi er 1370 før Kristi, vi er i bronzealderen. Og med sig i graven, der havde hun den her birkebarkespand, og der har man kunne analysere sig frem til, at det har været øl, hun har haft med i graven der. Det har været en drik, hun har kunne slukke tørsten på med sin rejse til de dødes rige, eller måske en gave, hun har fået med i graven. Så man ved, at øl var en kendt drik allerede tilbage i bronzealderen. Vikingerne, ja, de kære folkefærd, de kendte selvfølgelig også til øl. De havde selvfølgelig det daglige øl, bjerre eller hvad det blev kaldt. Sådan det lette øl, som der blev drukket store mængder af, sådan til at slukke tørsten i den daglige husholdning. Men de havde også noget særligt øl, sådan lidt populært sagt, kan man sige. De havde tre forskellige særlige typer. Hvis vi starter øverst, jamen det er hampebladet, I ser et billede af der. Og det kunne man bruge, hvis man skulle lave noget drømmeøl. Og det har højst sandsynligt haft en virkning. Hvis man brugte hampebladet i brygningen, kogte det med, så kunne det godt være, at man drømte godt, når man drak det her øl. Så havde de drømmeøllet. Der er det nederste billede, vi har fat i, nemlig en valmuemark, hvor de har sådan brugt, ja, valmue, det er udgangspunktet for fremstilling af opium. Så med rette behandling, jamen, så kan det godt være, at det har sat gang i drømmene. Det var sådan, det var, ja. Og endelig, billedet til venstre, en god rød fluesvamp. Ja, jeg vil sige, det er ikke et råmateriale, jeg nogensinde har prøvet at arbejde med. Det tror jeg ikke lige, jeg ville ture. Sådan. Men jo, det var det, de brugte, når de skulle lave berserkerøl. Øllet, de drak, inden de skulle ud på togter, ud og hærge i Europa, så skulle de lige have lidt at styrke sig på, og så var det altså rød fluesvamp, der blev tilsat til øllet. Og jamen, den er god nok, siger dem, der har forstand på det, på fluorescerende stoffer, at med rette dosis af rød, udtræk af rød fluesvamp, jamen, så får man den her meget kraftige, ophidsende virkning, og det kan være meget godt, hvis man skal ud og på togt. Så det er jo altid os. De samme folk siger så bare, at der er så et lille problem med den her rød fluesvamp. Det er, at rammer man ikke helt den rette dosis, så kan den her ophidsende virkning, den kan meget let gå over i kraftige hallucinationer. Og det har sikkert set meget kønt ud, når den her hær er kommet stormende ud over marken, og ikke rigtig har vidst, hvem der var hvem, og hvor de skulle hen. Så lidt sjovt kan man fortælle om det i hvert fald. Men det var jo ikke altid, det gik godt. Der var meget overtro forbundet med at brygge øl. Det var sådan ritualer, der var forbundet med det, når
man gik i gang i bryggerse med at lave et nyt bryg. Man skulle helst følge en vist slavisk rytme, fordi jamen, det gik godt, og det plejede at gå godt, så hvorfor lave om på det? Og det kunne godt være, at man skulle danse 7 gange rundt om brugkedlen, fordi det plejer vi at gøre her i huset, uden egentlig at vide hvorfor. Meget mystik, det var der. Men vidste ikke helt, hvad det var, der skete. Det var et eller andet med, at det gik jo bare i gang med at gære og boble, og så kom der øl ud af det. Man vidste ikke helt, hvorfor. I har måske set den her serie, Bryggeren, der blev sendt i fjernsynet for en 6-8 år siden, om Carlsbergs grundlægger, I.C. Jacobsen. Hvordan han også kæmpede med det her kære øl. Han ville gerne sælge noget godt øl til sine kunder, men han forstod heller ikke helt processen bag ved det. Men det var I.C. Jacobsens biokemiker her, Emil Christian Hansen, der løste gåden. Og fandt ud af, at det havde altså noget med gæren at gøre. Det han gjorde, det var, at han samarbejdede med en fransk videnskabsmand ved navn Pasteur. Og Pasteur havde fundet ud af, at hvis man tog en eller anden væske og varmebehandlede den, så var den død, så var den steriliseret, pasteuriseret, og så var der ikke noget, der voksede i den. Og den idé tog Emil Christian Hansen. Han sagde, hvis jeg nu tager noget urt, som er udgangspunktet for gæring, nu tager jeg det og koger det, og så tager jeg én gærcelle og putter der ned i. Én eneste gærcelle. Og så lader den vokse ned i den her helt rene urt. Hvad kommer der så ud af det? Og det gik godt, fordi den her ene gærcelle, den delte sig i 2, de delte sig i 4, i 8, i 16, og så går det stærkt. Og så fik han altså rent øl ud af det. Og så havde han fundet ud af, at det er jo gæren, der gør det. Hvis ikke man har rent gær, så får man ikke godt øl. Så nu tog man den her gær, han havde fra laboratoriet, sendte den ud i produktionen og lavede så rent øl på det. Og det var så en viden, der meget hurtigt bredte sig, fordi også på den tid havde bryggerne sådan et godt sammenhold. Og man delte gerne ud af den viden, man havde, så man kunne simpelthen låne gær hinanden også. Så kan jeg jo låne noget af dig en anden gang. Og kigger man på de gærstammer, der bliver anvendt rundt omkring i verden i dag, jamen så vil man se, at deres DNA-fingeraftryk, altså deres genetiske sammensætning, den er stort set identisk. Og det kan simpelthen være, fordi man kan spore dem tilbage til det her samarbejde, der var netop i den årrække, at man var meget flink til at hjælpe hinanden. For det her, det er 2 kilo dansk vorbyg. Det er simpelthen udgangspunktet for det hele. Uden en god byg, som landmanden har dyrket og fået frem til os, så kan vi ikke lave god malt, og uden god malt, så kan vi ikke lave godt øl. Så det er simpelthen her, det hele starter. Det er ude på marken, at vi har en god byg, som vi kan arbejde videre med. Og der kan man sige, at Danmark, det er et rigtig godt land, hvad det angår. Vi laver omkring 1,3-1,4 millioner tons maltbyg om året i Danmark. Vi skal kun bruge omkring de 300-400.000 tons, så vi har lige omkring 1 million tons maltbyg til at eksportere, og det er altså noget, der virkelig flytter noget på handelsbalancen, skulle jeg hele tiden sige, at vi har den vare, vi kan sende ud omkring i hovedsageligt Europa. Det man gør, når man laver malt, det er, at man snyder den stakkels bygkerne. Bygkernen, jamen det er jo sådan en vidunderlig lille størrelse, når man tænker over det. Hvis man tager sådan en bygkerne her, ganske almindelig dansk vorbyg, og prøver at sætte neglen i den, så vil man opdage, at det får man ikke ret meget ud af. Den er altså rimelig hårdfør, rimelig robust. Den er indrettet sådan fra naturens side, at den kan tåle at ligge ude i jorden i årevis. Den kan blive trådt på og kørt over og gemt dybt ned i jorden. Det finder den sig i. Og den spirer først, når de rette betingelser er til stede. Så før at det er varmt og fugtigt, og har været i et vist stykke tid, det er jo en lille forsigtig størrelse, den her, først da vil den spire. Den har jo en lille madpakke med i form af stivelse, sådan så den kan sætte en lille rod og danne et blad, så den kan suge noget vand og noget næring til sig, komme op og få fat i lyset, og så køre hele processen. Så den har simpelthen madpakken med, og det er den madpakke, den stivelse, som vi gerne vil have fat i som bryggere. Vi skal have fat i stivelsen, så vi kan lave den om til sukker, som gæren kan optage og lave om til alkohol. Så det er her, det hele starter. Det malterne gør, det er, at vi efterligner de ideelle betingelser i naturen. Vi hælder tempereret vand på af flere omgange, fordi det er jo en forsigtig størrelse, så den må ikke tro, at den bliver druknet heller, fordi så
lukker den så også bare ind i sig selv. Nej, sådan tre gange skal man helst hælde vand på og dræne det af og hælde det på igen. Og så lader vi den spire ved cirka en 16-18 grader, helt ideelle betingelser. Så lader vi den spire i 6 dage. Så gør den nemlig det, at den lukker sin struktur op. Den her indkapsling, som ligger rundt om stivelsen, den bliver fjernet, sådan så stivelsen den er tilgængelig. Og så bliver der også dannet enzymer under maltningsprocessen, sådan så at vi kan få spaltet stivelsen til sukker. Og det, der kommer ud af det i den anden ende, jamen det er jo så malt. Og vi kan bare tage sådan en almindelig pilsnermalt her. Samme farve, altså de ligner jo umiddelbart det samme, men laver vi lige nummeret igen her med neglen, jamen så vil vi opdage, at nu den er blevet helt sprød, at den er ikke hård og glasagtig, helt stenet, som den var før. Det er simpelthen fordi, nu er stivelsen klar i sin rene form her. Nu er den klar til, vi kan brygge på den. Gæren. Jeg nævnte det her med, at mange gærtyper, de minder meget om hinanden. Man taler om, sådan i store træk, om overgær og undergær. Det er meget vigtigt, at vi holder de ting adskilt. Og navnet, det kommer simpelthen af, at overgær, det er en gær, som når den, efter den er færdig med at gære, altså når den gærer, så vivler den rundt i hele tanken, men når den er færdig med at gære, så vil den stige til værs. Øverst, overgær. Hvorimod en undergær, når den er færdig med at gære, så vil den synge til bunds, og vi kan pumpe den ud fra bunden af tanken. Overgær, jamen det vil typisk være sådan noget som belgiske øl. Og de er kendetegnet ved at have en lidt højere gæringstemperatur, måske på en 20, 22, 24, 25 grader. De bliver mere frugtagtige, meget sådan fyldige i duftbilledet. Engelsk ale, det er også typisk overgæret. Det er ikke noget, vi har så meget af herhjemme i Danmark. Der er det mere undergær. Det er den bayerske øltradition, det er pilsnerølet, og det er undergæret. Der er det ved en 10-12, måske op til 14 grader, vi gærer. Processen for overgæring, den tager helt ned til en 3 dage, så englænderne de kan brygge om mandagen og drikke det om fredagen, hvis de vil det. Det må være dejligt. Undergæring, det tager lidt længere tid. Det tager en uges tid med selve hovedgæringen, og så er der sådan en eftergæring på en 3-5 dage, så vi kommer ikke under 14 dage på en undergæret pilsnerøl. Det er lidt længere procestid. Til gengæld så får man sådan en mere afrundet, måske lidt mere tør smag i en undergæret øl. Men det er altså de der to grene, som man lige skal holde sig for øje. Igen, brygprocessen og det hele er lignet op på en side, for at gøre det ganske overskueligt. Malten kommer ind øverst til venstre for malterierne, bliver knust i en mølle, man tilsætter vand, og man mæsker. Det, der sker nu, det er faktisk det samme som når vi når vi vasker vores beskidte vasketøj med enzymer i vaskemaskinen, at vi har nogle enzymer, som virker, og for at de skal virke, så skal vi have de optimale betingelser. Vi kan snakke om en 60-graders vask her. Sådan så enzymerne går ind og klipper stivelsen i stykker ned til sukker. Og det er altså vigtigt, at man får valgt de rette temperaturer, fordi sjusker man med sin mæskning, har man ikke valgt de rette betingelser, jamen så kan enzymerne ikke virke optimalt. Så får man ikke nedbrudt sin stivelse, så får man ikke dannet sukker nok, og så kommer der altså ikke ret meget alkohol ud af det bagefter, hvad end man ved det eller ej. Så det er altså vigtigt, at man ved, hvordan man skal justere sin proces her i bryghuset. Mæskningen den tager sådan en 3 timer, og når den så er overstået, så skal vi have filtreret de uopløste dele fra, det vi kalder masken. Det er skallerne og nogle proteinstoffer og noget, som ikke bliver opløst i urten. Dem skal vi have filtreret fra i et sikar, og de bliver så solgt som kreaturfoder. Og det er faktisk ved at være lidt af et problem med det her kære mask i dag, fordi der er ikke ret mange køer tilbage på Sjælland. Så hvis der er nogen af jer, der lige kender en, der har et par hundrede køer gående rundt derhjemme, som ikke har noget at spise, så må jeg godt lige sige til bagefter, fordi der er rigtig meget mask på Sjælland, skulle jeg hilse sige. Det bliver kørt til Sønderjylland for simpelthen at få det afsat, og det er jo ikke særlig miljøoptimalt, at man ligger og fragter det over så store afstande. Men sådan er udviklingen gået. Køerne er flyttet vestpå. Ølet bliver drukket i Øst-Danmark. Vi har vores urt. Den her søde urt, den skal vi have kogt. Og det her humlen kommer ind i billedet. Og det er igen her, vi kan differentieres. Jeg har nogle humlepelles med her. Det ligner sådan nogle gedelorte her. Altså det er trykket, presset humle det her. Og igen, lad være med at smage på det. Det er meget kraftigt det her. Det er simpelthen, jeg vil sige, sådan en 3-4 piller her. Det er, hvad der er i en hel øl.
Og hvis man lige får den i munden sådan på tungen, så er det altså en voldsom størrelse at have kontakt med. Men humlen kommer ind i billedet her. Den skal koges med, for at vi får dannet den her karakteristiske bitre smag i øllet. Den kommer ind i verden her, eller billedet her. Og der bliver så også fjernet nogle proteiner og fældet nogle ting her i kogningsprocessen. Og dem fjerner vi op i whirlpoolen derop. Dem skal vi have bundfældet, dem vil vi ikke have med videre i processen. Køler ned til overgær, så var det de her 22-24 grader. Undergær, så var det de her 10-12-14 grader. Køler urten ned til den temperatur og tilsætter gæren. Og så er det gæringen går i gang. Gæren optager sukkeret og danner alkohol og kulsyre her inde i gæringstegn. Og det tager så de her fra 3-4 dage til et par uger eller 3 uger, hvis det er de helt stærke ølsorter. Kulsyren kan vi så tage fra og oprense og bruge til for eksempel læskedrik til sodavand, hvor den så kan tilsættes. Når gæringen er overstået, så fjerner vi gæren, enten fra toppen eller bunden, og pumper øllet over i en læringstank. Vi skal lige have dannet de sidste smagskomponenter. Der er nogle stoffer, som vi lige skal have fjernet, have omdannet, have færdiglagret øllet, og så er det så klar til at blive filtreret. Vi skal have fjernet gærrester og uklarheder, sådan så vi har et klart, blitzblankt produkt. Vi skal lige have justeret noget kulsyre, sådan så at den er lige i øjet, lige der, hvor den skal være. Og ja, som brygger, så vil jeg sige, så nu er alt det sjove overstået. Nu kan det kun gå én vej for øllet, og det er altså ned ad bakke. For nu af kan det kun blive værre, øllet. Vi kan ikke gøre noget for kvaliteten nu. Vi kan kun bevare den, vi kan ikke forbedre den på nogen som helst måde. Så for nu af gælder det altså om for den her tryktang på mest skånsomme måde om at få tappet øllet, hvad enten det er på flasker, på dåser, fustager, eller om man kører det i tankvogne til udlandet for at få det tappet der. Så det gælder altså her om at være meget påpasselig med, specielt ikke at få ilt ind i nærheden af øllet, fordi ilt det er simpelthen øllets værste fjende, så det er meget vigtigt. Det var brygprocessen. Humlen, det I kan se her, det er en humlehave. Ikke en humlemark, det hedder en humlehave, selvom de er nok så store. Og det er altså telefonpæl, der står her, sådan 8-10 meter høje pæle, som humlen, rankerne, snor sig op af og vokser med en utrolig hast. Selve humlekoppen, som vi ser til højre, ind under bladene der sidder noget harpiks, sådan noget gult pulver, og det er den, vi er interesseret i. Det er den, som når vi koger den, dels giver sådan en god aroma, en god duft, men også giver den her karakteristiske bitre eftersmag. Og det er sådan, at det er kun hundplanterne, der danner den her humleharpiks. Og de kære hundplanter, de har det sådan, at hvis der er hanplanter i nærheden, så går de i frø, de stakler. Så der er simpelthen regler for, i store dele af Europa, at man må simpelthen ikke dyrke hanplanter frit. Det skal kun gøres på meget kontrolleret måde i drivhuset, sådan så man ikke får forstøvet de kære hundplanter, så man ødelægger høsten. Man kan godt dyrke humle i Danmark, det kan man sagtens, men vi har for få solskinstimer, er det ikke sådan, det hedder? Det er simpelthen for koldt i Danmark. Man skal ned til sådan en bælte, Sydtyskland, Tjekkiet, Slovenien, den vej over. Eller man skal over til USA, til de store bælter derovre, hvor de dyrker rigtig meget humle. Eller man skal gå til den sydlige halvkugle, gå til Australien, New Zealand. Og det smarte ved det, som brygger, det er selvfølgelig, at hvis nu europæerne mener, at de skal have rigtig meget, eller amerikanerne skal have rigtig meget for deres høst i år, så siger de, det er da meget godt, men så kører vi kun ind til et halvt år. Så kører vi bare resten i Australien næste år, det må I selv om. Så det er meget godt at have sådan to, man kan spille ud over for hinanden der. Også hvis det skulle ske, at høsten virkelig slår fejl, jamen så ved vi, så kommer der altså igen en høst om et halvt år, og så kan man nå at rette ind efter det. Men humlen, det er virkelig et af de områder, hvor man kan differentiere de forskellige øl, bruge meget kraftige humletyper, som måske dufter af citrus eller blomster eller sådan hvad kan man sige, olieholdt i træ eller et eller andet. Man kan virkelig køre rundt i en hel palet af forskellige humletyper, og det er noget, der virkelig bliver eksperimenteret meget med i de her år. Den her med kalorieindholdet. For nu skal I lige høre godt efter. Næste gang I står foran køleskabet, så er der noget, I skal vide. Nemlig at, lad os sige pilsnerølet, den almindelige vare her, skatteklasse 1, har et
kalorieindhold på 162 kilojoule per 100 gram. Ved siden af i døren, der står den lyseblå jo, letmælken. Den finder vi her. Hvad står der her? 204, er det sådan, der står, kilojoule per 100 gram. Hvis vi ovenkøber to minimælken, den her lav, med lav fedtindhold, jamen, så ligger den faktisk akkurat på niveau med pilsnerøllet omkring de her 160 kilojoule per 100 gram. Og det burde jo gøre valget meget lettere, fordi ja, det er jo indlysende. Hvis det skal komme an på det, så må man selvfølgelig vælge den drik med det laveste kalorieindhold. Det var sådan lidt sarkastisk sagt, men det her med overvægt og ølforbrug, det kan I se her, det hænger altså, det er ikke på grund af kalorieindholdet i sig selv, det går galt. Det er ikke fordi, at øl er fedende. Det er det jo altså ikke, det kan I se her, det er de tørre tal, det står her. Øl er ikke mere kalorieholdigt end minimælk. Det er der, det går galt. Fordi jeg tror, det er de færreste, der sådan kan berette om, at de var en tur i byen, og så kom de hjem der om aftenen og sagde, ja, jeg fik altså lige 3 liter letmælk her i aften. Det er meget sjældent, man hører om det. Så det er ikke så meget væsken, det er det varierende forbrug, som nogle gange topper i weekender og det ene eller andet. Det er simpelthen der, at det udtrykke ølvorm og det med forkert ernæringsmæssig indtagelse hovedsageligt kommer ind i billedet. Så mådeholden forbrug, sund kost, motion, det er selvfølgelig det, jeg på alle måder skal være en fortaler for. Vil Arne sige det samme? Undskyld? Vil Arne sige det samme? Ja, jeg ved ikke. Ja, jeg tror, de snakker om det. Det har jeg faktisk ikke engang overvejet. Har de sådan nogle aftener her også, hvor man sidder og smager på yoghurt? Nå, jeg har ikke hørt om det.